Vinteren altid lærte at strikke tøj, så mænd og børn fik klæder, og man ikke selv blev sløj. I dag vi strikker mest for sjov i både by og land, og hvem må nok komme med et kursus i et andet land? Det gør Susi og Annette, når de tager os med på tur. Vi strikker, vi griner, og vi tager en lille lur. Vi har sejlet rundt på søen, reddet på en elefant. Ja, vi har lært at væve strikke, det er elegant. Vi så et tempel under vand og et i junglen gemt. Og indimellem målte vi vores strik, og det gik nemt. For der var hjælp til stort og småt, og prøver kunne vi se. Og gæt hvem der var her og der, og ville hjælpe til. Det var Susi og Annette, der er smidt en del af vi. Med os, der elsker strikkerne, og det er sygt, at det bare vil vide. Det er Susi og Annette, der på meget venlig vis fortæller os om mad, som er med og uden ris. 14 dage har vi hjulpet Thailands BNP. Især i banker gik det løs i huset NKB. Men kufferten kan lukkes, når de atter skal mod nord. Men uanset hvad der så sker, så er vores tak så stor. Til vores Susi og Annette for et kursus, der var fint. Og tak til vores drakke, som har hjulpet så fint. Og vi takker for et selskab, som vi længe huske vil. Så vi vil hæve glasset og så ønske lykke til. Ej!